Hvad er en citationssøgning? Det er det første spørgsmål, vi vil gerne besvare, når det er Web of Science, vi skal kigge på. En citationssøgning, det er en måde at søge på, ud af 3 søgninger, der også blandt andet findes, f.eks. bloksøgning og kædesøgning. Citationssøgning er brugbart, når man f.eks. har læst en tekst, hvis referencer lyder spændende, så man gerne vil undersøge nærmere og læse. Denne slags søgning er til for tekster, der har citeret den oprindelige tekst, altså en kernetekst. Citationssøgning øger precision, den formindsker recall, med andre ord, så det første resultater, man får, det er her, der er flere resultater, man får, det vil sige, når man har med citationssøgning at gøre. Og hvordan man bruger citationssøgning, det er egentlig det, jeg vil gerne komme ind på. Citationssøgning kan bruges på denne database som Web of Science. Web of Science har nemlig egenskaber, der gør, at man kan foretage netop en citationssøgning. Citationssøgning kan også bruges til forskellige formål. Forholdet mellem artikler, som kan være den bibliografiske kobling, det der også hedder have en related records, situations, terminologi, og det der er omvendt af bibliografisk kobling. Man kan fx starte med at tage udgangspunkt i artiklen The Foundation of Concept of Relevance, der er skrevet af Birger Jørland i 2010. Og her har man fx, når man kigger på en basic search, som vi er i gang med at lave, så har man et eksempel her. Man kan fx skrive, hvad det er for noget, ikke også? Og vi vil gerne vælge author. Author som det første, det er som sagt Jørland. Her har man et eksempel, der hedder O'Brien eller O'Brien C. Det vil sige uden apostrof. Vi vælger at sige, fordi vi har taget udgangspunkt i Jørland, og det er et udlandsk hjemmeside, det vil sige, at den kender ikke noget til øet, til den danske ø, så vælger jeg at skrive Jørland. Og B for Birger. Og her så kan man vælge sådan lidt forskelligt, hvad man gerne vil søge efter. Og her siger så titel. Og her den giver den så også, her kan man også se, at den giver et eksempel, sådan water consume. Altså hvilken titel artiklen, hvad artiklen hedder. Her skriver jeg så The Foundation of Concept of Relevance. Ja, og man kan vælge forskellige, det vil sige, hvis afhængig af hvor mange topics den her person har skrevet sådan noget. Nå, men vi laver en ganske almindelig, en ganske enkel søgning. Så vi vælger bare at sige Jørland B, The Foundation of Concept. Og så kan man se her, hvad man kan fx også vælge year published. Så her kan man fx sige, som der er givet eksempel 2001 og eller 97, 99, og her kan vi fx sige 2010, fordi det her og er den her The Foundation of Concept of Relevance artikel udgivet. Så siger vi, så trykker vi på search for at søge. Og den kommer så med en resultat heroppe. Altså Web of Science eller citationssøgning er, som man kan se her, ret præcist i forhold til nogle andre søgninger, som der findes. Ja, og her kan vi for eksempel klikke på The Foundation of the Concept, fordi det er jo egentlig det, vi søgte efter. Her er titlen på det, vi har søgt. Det er den her person, Jørland Birger. Og
Her ser man så abstract, hvad det er for noget, og keywords, hvad det er, den indeholder, og så videre. Sådan. På højre side citation network, det her vil jeg gerne gennemgå lidt kort, hvad det er for noget. Her vil man for eksempel se, at det er 45 times cited. Og når der står det, så betyder det egentlig bare, at det antal gang, den artikel er blevet citeret af andre artikler. Og den her artikel, The Foundation of the Concept of Relevance, den er blevet citeret i alt 45 gange. Det er det her område, vi kan se på. Det der også er som det næste step her, man kan se under citation network, det er at vi kan lige prøve at klikke her, hvad der kommer. Her kommer der for eksempel alle andre artikler, der er relateret til det her, altså andre, der også er blevet citeret. Hvis vi går tilbage igen. Sådan. Så kan vi også se, at der er 69 cited references. Og cited references med andre ord betyder, at her kan vi se, eller den viser artiklens referenceliste, bibliografi, altså den henviser til de ældre tekster af fortidens tekster, og hvad de refererer til. Her i forhold til Jørland og The Foundation of the Concept of Relevance, der er den citeret 69 gange. Vi kan så også se View Related Records, som er det næste step her, når vi laver en citationssøgning. Og det er, at Related Records, den viser de tekster, der deler referencer med denne artikel, altså The Foundation of the Concept of Relevance. Så hvis Jørlands artikel har citeret en artikel, som for eksempel en af de her artikler også refererer til, så er det her, man kan se det. Klikker man på Related Records, kan man for eksempel se de her 32,382 relaterede artikler, som den her artikel af Jørland deler referencer med. Man kan så også vælge at søge efter relevance her. Og så kan man så sige for eksempel, jamen jeg vil gerne have kun det nyeste først i rankering i forhold til om det nyeste jeg vil gerne have først, eller om det er dem der er blevet publiceret eller lagt på i forhold til de sidste 180 dage, og recently added, altså dem der er for nyligt blevet added på hjemmesiden og sådan noget. Hvis man også er interesseret, meget interesseret i Jørlands artikler, så kan man også se for eksempel, hvor populære hans artikler er og sådan noget, men det kommer vi ikke så meget ind på. Ja, og så kan man så spørge om, jamen, hvad er fordelene ved den her situationssøgning? Fordelene ved situationssøgning er, at resultaterne er meget præcise, som vi har set indtil videre, eftersom de alle sammen er i en sammenhæng. De resultater, man får, når man laver en søgning her ved situationssøgning, det er de artikler, der bliver vist, det er fordi, de er refereret til hinanden. Der kommer ikke noget frem, hvis den ikke har noget tilknytning til den her artikel, vi søger på. Den gav for eksempel til at starte med kun 45 resultater. Den er altså meget præcis, når det er situationssøgning, vi foretager. I forhold til blogsøgning, der er for eksempel den er meget mere generel. Det er en lang proces, fra man søger til man kommer til resultatet. Hvor situationssøgning er kort og præcis og nem at bruge. Fordelene er også, at den her bruger man citationssøgningsmetoden,
Man kan blive ved med at gentage, indtil man opnår det resultat, man gerne vil have frem. Det vil sige, at man får ikke bare hvad som helst frem. Ulempen ved det er, at man får kun det tekster, som forfatteren til den første tekst har valgt at være relevant, så man får kun fra én vinkel, altså en begrænset udvalg af forfatteren. Og også det, at man bevæger sig kun bagud i tiden, altså henvisning til ældre materiale, så alt senere udgivet får man ikke fat i. For eksempel hvis der var kritik af den valgte artikel, man startede med, eller noget i den dur, så får man det ikke med. Det her var så en eksempel på at bruge situationssøgning, og hvordan man kan bruge det. Den er rigtig god til især studerende for eksempel, eller forskere, eller ja, de fleste, der skal skrive en opgave på et akademisk niveau.